vi skal tage oliven, ikke? Og Ja. de der, eller krydderier. Hvad skal vi tage først? Det bestemmer du. Det er dig, Vi tager krydderier først. Yes. Salam alaikum. Hvad er det, vi skal lave af mad? قالت لي شنو الماكله اللي غادي نديروا اليوم؟ دجاج. Vi skal have kylling محمر. يس. Og det er os, der skal lave det sammen. Ja. Ja. قالت لك واش نتوما بجوج غادي ديروا؟ Ja. ان شاء الله. Ja. Inshallah. Inshallah. Hvad kigger vi efter? Hvad skal vi købe قال her? لك بقى اش من عطريه بغينا نشوف. راه كاين هاي نقدم شوف حرقهم. حرق. Gurkemeje? Ja, gurkemeje. Og kanel. Og kanel? Ja. Ja. بير. Skinjibir. Er det ingefær? Ingefær. Ingefær. Ja, lige præcis. Han har lavet den البزار. frisk til os. Nå, det er godt. Paprika? Eller... Ja, paprika. Det er noget, der hedder hudkrydderier. Har du hørt om Ras Al Hanout? Ja, Ras Al Hanout. Ja. Ja. Det er en blanding. Ja, og det er hver butik har sin egen. Ja. Vil du spørge ham, hvad han kommer i sin Ras Al Hanout? Der er næsten... Der er 60 slags krydderier. 60. يس. راس الحانوت. Hold nu kæft, for jeg laver Ras Al Hanout, men jeg kommer måske 10-12 forskellige... Ja. Det er Ras Al Hanout, det betyder toppen af butikken. Krydderier. Fantastisk. Ja. Salam alaikum. Hvad skal vi have her? Vi skal have oliven. Oliven? Ja. Yes. Vi er gode. Det er frisk. Ja. Og godt krydret. Ja. Ja. Lækkert. Chokolade.